Hej alle, og velkommen til den første video her i vores 30 dages udfordring. Det er faktisk den tredje video her fra Reflectly-kontoret, men den første video i vores 30 dages udfordring. Jeg vil gerne lige starte med at sige undskyld for, at jeg ikke holdt min plan om at allerede komme med den i går. I går blev simpelthen så hektisk og så travlt, at jeg ikke fik det gjort. Så jeg lover, at den bliver ekstra god og ekstra lang i dag. Samtidig med kan jeg garantere, at jeg snarligt vil vise jer hele kontoret, hvor det er, at vi bygger verdens første intelligente dagbog til dig. Til de af jer, som ikke så mit video i søndags, vil jeg lige kort introducere, hvad det er, jeg laver i det her 30 dages udfordring, hvor jeg 30 dage i streg vil stille 30 dybe personlige spørgsmål omkring mig selv og svare på dem hudløst ærligt til dig derude lige her på YouTube og de andre sociale medier. Jeg håber, du gerne vil være med til at deltage, og pointen i det er, at vi, både mig og jer derude, skal blive mere self-aware. Self-awareness er simpelthen et bossord her for tiden, og det handler om, at vi skal simpelthen kende os selv bedre. Vi skal virkelig kende os selv. Virkelig kende vores styrker, virkelig kende vores svagheder, virkelig kende vores værdier, virkelig kende, hvad der motiverer os, virkelig kende, hvad der er passioneret omkring os. Alle de forskellige elementer, som Benjamin Franklin, skal jeg nok huske at udtale det ordentligt for dig, siger det, så er der 3 ting her i livet, som er virkelig hårdt. Det er jern, det er diamanter, og så er det intet mindre end at kende dig selv. Så han sammenligner altså det som noget af det svære, som hun kan. Selvom det lyder meget basalt og simpelt, er det tydeligvis en svær øvelse, og det er der mange, der har recognized for. Skal vi komme i gang med det? Spørgsmålet, jeg gerne vil stille dig, det kommer her. Hvordan ser jeg mig selv? Jeg vil gerne have, at du også stiller dig selv det samme spørgsmål derhjemme, og den er taget ud fra, at det er simpelthen, jeg synes jeg er et godt spørgsmål at starte med, fordi det er ligesom, det lægger et ground for, hvordan ser vi os selv, så kan vi ligesom bagefter begynde at se på, hvordan ser andre på os og forskellige ting. Hvordan ser jeg mig selv? Jamen, når jeg sidder her og skal være hudløs ærlig omkring det, hvilket jeg faktisk synes er lidt sværere, end jeg første omgang havde troet, det skal jeg blankt erkende, jamen, så har jeg altid været fascineret omkring de her ting, hvor det er, at hvor man tager yderdele fra den ene ende og yderdele fra den anden og prøver at kombinere de to, sådan som modsætninger, de mødes. Hvis vi er herude, hvor man er super egoistisk, man er super confident, du er super selvsikker, og hernede der har du den modsatte, hvor du er sindssygt ydmyg. Du er ydmyg over for alt, du er ydmyg over for alle, alt hvad du gør, sådan nogle ting, håber du folk godt kan lide og forskellige ting, men du aner det ikke, du er bare meget ydmyg omkring dig selv. Så en kombination af de to. Jeg er på den ene side super, hvad kan man sige, selvsikker. Jeg er super jeg er fyldt med selvtillid. Ja, og det vil de fleste nok også godt 100% sige. Jeg har altid været lidt selvglad også. Nu skal jeg snakke hudløs ærlig her, og det har jeg tænkt mig at gøre. Så ja, det har jeg 100%. Jeg er samtidig sindssygt ydmyg. Jeg ved godt, at jeg er blandt milliarder af mennesker. Jeg ved godt, at jeg ikke beslutter noget som helst. Jeg er bare en del af noget meget større. Det er altid markedet, der bestemmer. Og det kan jeg egentlig godt lide tankegangen omkring, at det er markedet, der bestemmer det hele. Det synes jeg på mange måder er en fascinerende tankegang. Jeg synes også, det er en fascinerende tankegang, det her med, at man har det sådan, at uden at det skal lyde fuldstændig forkert, det her, så på en eller anden måde, at man har det sådan her, at jeg ikke giver noget som helst for, hvad I tænker omkring mig. Det tror jeg er vigtigt at kunne se sådan på det. Samtidig tror jeg, det er ufattelig vigtigt, at man kan se sådan her på det, at alt hvad I tænker, og alt hvad I har omkring alle de her forskellige ting, omkring Reflectly, omkring verdens første intelligente dagbog, alle de forskellige ting, det betyder samtidig alt for mig. Men det er de to modsætninger, der mødes, hvor jeg tror, magien den sker, hvor magien den opstår. Så det er sådan umiddelbart, at jeg ser på det. Altså vi er alle sammen født med fordele, vi er alle sammen født med ulemper, vi er alle sammen født med styrker, vi er alle sammen født med svagheder. Det er bare sådan det er, og så kan man vælge at sige, okay, at det er sådan, altså det bedste måde man gør det på, det er bare at man accepterer det, i stedet for at man kan også selvfølgelig være ked af det, man kan også være overglad omkring det, men det bedste det er bare at man accepterer det og får det bedste ud af det. Så ja, det er sådan jeg umiddelbart ser mig selv. Jeg ser mig selv som over selvsikker, alt for selvsikker. Jeg tror at alt hvad jeg mener er det rigtige, alle de her forskellige ting. Samtidig er jeg den mest ydmyge person overhovedet. Jeg tror på at jeg bare er en del af fuldstændig mængden. Det er markedet, der beslutter, det er jer, der beslutter. Noget af det, som vi kommer med her, er godt. Noget af det, jeg kommer med her, om det er godt eller ej. Men jeg tror, at du ved, at man har de to elementer i sig selv. Det har altid fascineret mig.
Og det er sådan, jeg ser mig selv. Vi har altid også prøvet at nå derhen af, og jeg tror, jeg er nået derhen. Altså en kombination af de to. Nu kan jeg godt tænke mig, at du gør det samme med dig selv. Prøv at være helt ærlig over for dig selv. Hvordan ser du dig selv? Og hvis du er virkelig modig, så skriv det i kommentaren ned hernede. Eller hvis du er endnu mere modig, så send et YouTube-link til mig med den anden vej tilbage. Faktum er, at jeg bare gerne vil have dig til at tænke over det. Om du så bare gør det, skriv det ned. Og jeg garanterer, at du får et sted, hvor du snart kan skrive det ned. Du får nemlig stadig snart verdens første intelligente dagbog. Den vil jeg præsentere for dig på fredag. Lige her fra hovedkontoret i Aarhus, hvor Reflectly holder til. Det er eneste kontor, så vi kalder det hovedkontoret. Vi ses i morgen allerede igen, hvor jeg vil svare på et nyt og meget, meget personligt spørgsmål omkring mig selv. Hej hej og god aften.